Mathias Madsen på mandag venter Fredericia. Fire kampe foran. Er det en mærkelig situation i øjeblikket med, at I ikke kan spille særlig mange kampe? Det er i hvert fald mærkeligt at kigge på stillingen, hvor man er fire kampe efter et hold, der ligger lige foran en. Det tror jeg aldrig, vi har prøvet før. Så det er lidt en speciel situation, man skal forholde sig til, at stillingen lyver lidt lige nu, når vi mangler fire kampe. Du har været udfordret på mandskabet. Folk har været ramt af corona, og senest i onsdags var nødt til at udsætte kamp mod Morsyn. Hvordan har I klaret igennem den her periode med så få spillere? Det har selvfølgelig været en trælse tid, og også fordi at nogle af de spillere, der har været ramt med corona, har været forholdsvis hårdt ramt. Så vi har kæmpet os igennem med de spillere, vi har, og så har vi haft rigtig god brug af vores U19-spillere, som heldigvis har et rigtig, rigtig højt niveau, og som er med til at gøre, at vi kan gennemføre en træning med forholdsvis høj kvalitet. Men er man træt af som cheftræner, det må du næsten være igen, og skulle se det endnu en kamp blive udsat, at man er ramt på ressourcer pludselig. Selvfølgelig er man det. Det er jo ens for mange hold her i ligaen, synes jeg, men det er rigtigt, at når vi spiller mod Gok på hjemmebane, og mange af Lasse Mikkelsen, som har været en stor, stor del af vores hold i år, og så vi skal gøre os klar til vores styrkamp, og så viser det så lige pludselig, at vi har seks smittede tilfælde i truppen. Det er irriterende, fordi der er meget tid, der bliver brugt på at gøre sig klar til kamp, og det er jo... Det er jo sådan, det er, og nu kommer morskampen selvfølgelig forholdsvis hurtigt bagefter, så må det ikke, det sidder sådan rimelig frisk i kroppen til bundst også. Nu kommer der jo en lang række kampe på stribe inden for ganske kort tid, og du har en trup, der har været lidt ramt på ressourcer. Hvordan gør man som cheftræner i øjeblikket? Hvordan forbereder man sig? Jamen, jeg synes det der med, at altså, spillerne vil jo rigtig gerne spille kampe. Altså, de vil jo hellere spille end at træne. Så det der med, at der kommer kampe nu, jamen det er jo som at være afsted til en slutrunde, som at spille i Europa. Altså så kommer kampe på kampe, og det tror jeg kommer til at passe os rigtig, rigtig fint. Det er klart, at hvis vi får nogle eftervejer på det her corona, så kan vi godt blive lidt presset, men jeg synes, truppen ser fint ud, og nu får vi de sidste spillere tilbage i morgen, og så gør vi os klar til en februar måned, hvor der kommer mange kampe.